Hej og velkommen tilbage til min kanal. Hvis du er ny her, så velkommen til. Jeg hedder Nicoline. Og i dag, der er den her video sponsoreret af Coco Panda. I den forstand, at de har sponsoreret de her produkter, som vi skal se på i dag. Jeg har ikke så meget mere at sige i dag, andet end tak til Coco Panda for at sponsorere videoen. Og til jer, så er der et link lige hernede, hvor I finder de produkter, som der er brugt. Dejligt nemt. Og så har jeg faktisk også to rabatkoder til jer. I kan vælge at bruge enten den ene eller den anden. Den første er Nick Fri. Jeg smider den lige hernede, og den giver jeg simpelthen fri fragt. Og den anden kode, I kan vælge at bruge, den hedder Nick Fri 10. Ligger også lige hernede, og den giver simpelthen 10% rabat på jeres køb. Den ligger også lige hernede i min description box. Mine andre sociale medier ligger også hernede. Kig gerne forbi. Husk at give videoen et like, thumbs up og abonner på min kanal. Og så vil jeg simpelthen bare lige vise jer de her tre skønne læbestifter i de her tre skønne farver, så lad os hoppe ind i videoen. Jeg håber, at I kunne lide videoen. Dejligt, kort, simpel, men effektiv. Og at hvis I kan lide de her farver, så let me know down below. Jeg vil rigtig gerne vide, hvilken der er jeres favorit. Og så siger jeg tusind tak, fordi I kiggede med. Husk at kigge ned i description boxen, hvor I finder alle de relevante info. Og så glæder jeg mig rigtig meget til at se jer igen næste gang. Mwah!